Marquis, wo er die lille Marquis? Oh, det kvindemenneske forfølger mig overalt. Nå, der gemmer de dem, de gavstrik. Nu skal de bare høre. Ved de, hvad jeg har set ude i horisonten? Skibbrudene. Ægte skibbrudene på en tømmerflåde. Ja. Jeg har selv observeret dem, og jeg har givet ordre til, at de skal reddes. Samle disse galninger op og send dem straks i karantæne. Mine gæster skal ikke belemres med den slags søvangerbunder. Ja, men perla madonna, verden er dog lille. Tintin og den brave fiskerichef Bartok. Undskyld, frue. Giv plads. Jeg vil mødes med dem. Kunsten bør favne eventyrets sønner. I bådene. Tilbage til tømmerflåden. I du forbarmet af alle ulykker i verden, madame Castaflore. Hvorhen rivende. Min søulk skipper natsok. Undskyld, frue, men det er markiens ordre. De stakkels skibsbrudene må skånes. De følger med mig. Ja, de klarede fri sig i første omgang. Men i morgen krydser vi Ramona. Og så skiller jeg mig af med dem for altid.